Hej alle sammen. Vi har en masse forskellige vaporizers i vores butik, men hvad kan de egentlig bruges til? En vaporizer opvarmer produktet frem for at afbrænde det, og det betyder simpelthen, at indholdsstofferne frigives mere skånsomt og giver en renere oplevelse. Vi forhandler vaporizers for Storz & Bigel. Her har vi Wheezy, som er lille og handy, og den kommer i forskellige farver, som i orange, sort og pink og blå, som kan matche til hvert outfit. Denne fede Wheezy kan fås til 1899 kroner. Derudover har vi Venti, som henvender sig til den mere kredsende vaporizer-entusiast. Den står til 3299. Vi har også Tiny-Mite, som har det flotteste design. Det er lavet af 3 havskiftelige batterier og varmer ekstremt hurtigt op. Det betyder altså, at den ikke behøver at oplade, så længe du har ekstra batterier i tasken. Tiny-Mite står til 2599 kroner. Hvis du søger efter et billigere alternativ, så har vi den her V3 Pro fra Flow Rolls, der er meget kompakt og passer perfekt i lommen. Den er lavet med meget gode materialer, både varmekammer i titanium og mundstykke i glas, så her får du sindssygt meget for pengene. Kom endelig forbi butikken, og så kan vi hjælpe jer med at finde den helt rigtige vaporizer til dig. Og du er også altid velkommen til at gå ind på vores hjemmeside, cbdanmark.eu, og tjekke sortimentet ud. Jeg håber, vi ses i CB Danmark.